Tro på det! Vinder på måned 3 er Nikolaj Bagler fra Korsør. Næste kamp er Dan Bjævertoft fra Pi og Jeppe Trave Hansen fra Ramløse. Dem, der holder sig klar, er Ungdom A, drenge minus 73 kilo. Lasse Glio fra Køge og Søren Alstrup, Julekspressen. Oliver, brug mere den arm, du har der. Oliver, arbejd med dine arme! Arbejd med grebet! Greb! Kom så, Oliver! Ryk i ham! Husk armene! Oliver, du skal trække i ham også. Sådan. Hold da kæft. Prøv noget andet end det samme. Det er lige meget, det skal. Kom videre med ham. Vinderen på måned 3 er Dan Bjævertoft. Så går vi over til Ungdom A, drenge minus 73. Og den næste kamp er Lasse Gleo fra Køge og Søren Alstrup, Julekspressen. Dem, der skal holde sig klar, er Rasmus Christensen, Helsingør, og Sebastian Juhl Laursen fra Vejle. Sørg for at få dit greb, så det er dig, der bestemmer grebet. Vinder på måned 2 blev Kasper Bylov Amager. Det næste, vi skal have på måned 2, det er Mia Søbjerg Silkeborg og Kasse Petersen fra Vejle. Dem, der holder sig klar, er Rasmus Bakker fra Brønderslev og Troels Christensen til Mo. Kom så, Oliver. Få dit bedste greb. Ja, sådan der. Ja, sådan. Så brug det til noget. Træk ham rundt. Ja, bliv ved. Kom nu. Ja, sådan. Træk. Oliver, når han krydser sin ben, så laver benfejning. Ja. Kryds benene. Ja. Hold dem krydset. Det er godt nok, Oliver. Oliver, brug din arm. Ryk i ham, Oliver. Vinderen på måned 3 er Lasse Glio fra Køge. Oliver, på noget Næste nyt. kamp er Rasmus Christensen, Helsingør, og Sebastian Juhl Laursen, Vejle. Luk af. Luk af. Dem, der holder sig klar, er Junior A, drenge minus 73. Det er lidt fart på. Simon Kroos fra Aarhus og Simon Lindberg fra Hjørring. Kæmper han ikke også til venstre? Så er det nu, der skal komme tidtager over til måned 3 fra Tomo og Køge, og I vil kaldt op 3 gange. Oliver Ogoshi. Oliver, kom nu skal du lave noget for pokker der. Vi skal overside. Oliver, du er bagud. Oliver, kom så og ryk i ham. Og Junior A, minus 81 kilo, går godt gøre sig klar til at varme op. I kommer ind mellem 73 junior. Du bliver nødt til at lave noget nu, Oliver. Jeg sagde,
kampbilleder, de På måtte 1, så tager vi måtte 2, der tager vi Rasmus Bakker Brønderslev. Oliver, du er bagud. Du begyndte at lave noget. jeg kan ligesom ikke. Du skal råbe, han skal have fat, han skal lave noget. Det har lige sagt. Men det dem lige. Sig, at jeg skal foregå den anden side. Jeg kan ikke noget. De, der holder sig klar på måtte 2, det er Cecilie Henriksen Helsingør og Katja I. Petersen Vejle. Oliver, prøv at lave noget nyt. Han ved, hvad du prøver at lave. Hvad? Hvor i kraft med styrer jeg, mand. Ingen, der ikke har trukket kampen, så skal det ham. Ryk hjem, Oliver. Ja! Oliver, brug den anden fod. Den er svinet. Oliver, slyng ham. Tro på det! Det er rigtig flot, det der, Oliver. Olli, så lad være med at fejre med dit store tog. Brug den anden fod. Gå til den anden side nu, Oliver. Prøv at gå den anden vej rundt i stedet for, så det ikke belaster foden. Han har fat i bugtålet for sådan der. Kryds benene! Hold dig fast, Oliver. Så holder du fast! Prøv den anden vej, så du ikke bruger den samme fod. Den kan ikke holde til det. Oliver, fejl med højre fod. Jeg har egentlig slet ikke tænkt over det der. Oliver, du skal satse. Men det er tiden er gået. Tiden er fra måtte 2, nu Anders Bæk Stine. Kom i gang. Vinder på måtte 3 er Sebastian Juhl Larsen. Så er det nu, Oliver. Det var så sidste. Hele butikken. Som A, drenge minus 73. Så Oliver, få det bedste. Så nu skal vi have junior A med drenge 81 kilo til at gøre sig klar. Næste kamp på måtte 3 er Simon. Ja, fortsæt den! Ja, fortsæt! Yes! Smukt! Mod Simon Lemberg Jørgen. Dem, der holder sig klar, er Rasmus Kjeldsen Silkeborg mod Nikolaj Bautler for Korsør. På måtte 2.